Det er en fantastisk ting, at vi her i 1931 er nået så langt, som vi nu er i dag. Og jeg synes i den grad, at der er grund til at have hejst Dannebrog for vores sogn, som udvikler sig med en rivende hast, må man også sige. Og jeg vil godt som formand for sognerådet give udtryk for min glæde over, at vi nu skal indvie den nye zonestation her i dag i vores landsby. Jeg fik for et stykke tid siden en henvendelse fra vognmand Frederik Madsen, der synes, at tiden var ved at være moden til en sådan redningsstation her hos os i sognet. Og det er jo dejligt, at vi i vores sogn har så fremsynede mænd, der ønsker at bidrage til sognets udvikling. Og det er vi vognmand Frederik Madsen dybt taknemmelige for. Endelig er det dejligt, at vi er omgivet af så modige mennesker, der uden at tænke på egen sikkerhed, dag og nat er parat til at yde en heroisk indsats, hvis en borger eller et dyr er i nød. Vi har drøftet det nye tiltag i sognerådet, og vi har talt med flere landmænd, der indimellem har behov for redning af dyr, der er faldet i mosen, og som derfor har behov for akut hjælp for at få dyrene op igen. I dag, hvor efterhånden mange har en telefon, eller måske har man en nabo, der har en sådan, kan hjælpen hurtigt komme frem. Der er også flere, der har anskaffet et automobil, og dermed indimellem har behov for at få trukket køretøjet til værkstedet. Vi oplever allerede nu, hvilken trafik de mange biler efterhånden giver rundt omkring i sognet. Mange kan formentlig huske artiklen i Nyvang Tidende om ulykken, da Søren Jensen mistede herredømmet over sin Ford T og kørte ind i enkefru Mathilde Olsens hus. Søren Madsen måtte transporteres til sygehuset på ladet af Frederik Madsens lastbil. Det kunne lade sig gøre, fordi vognmanden tilfældigt var hjemme og spise middagsmad. Hvis den gode vognmand ikke havde været hjemme på det tidspunkt, ja, så har det været nødvendigt at køre Søren Jensen på en hestevogn, og så var det ikke sikkert, at Søren Jensens liv var reddet. Tømmermester Peter Andersen blev efterfølgende tilkaldt til enkefru Mathilde Olsens hus for at dække et ødelagte vindue, indtil der var lavet et helt nyt. Med vores blomstrende erhvervsrig med landbrug, andelsmejeri, smedje med videre er der behov for at kunne få hurtig hjælp, hvis uheldet er ude. Nu har vi også fået et forsamlingshus, hvor der ofte dyrkes gymnastik. Det kan naturligvis give anledning til uheld, og bag forsamlingshuset spilles der fodbold og håndbold. Også her er der sket sporuheld, der kræver en hurtig indsats fra enten doktoren, sygeplejersken eller i værste fald sygehuset. Det er på denne baggrund, at et enigt sogneråd har truffet beslutningen om, også at Nyvang skal have en redningsstation. Den store kranvogn er monteret med den berømte ellehammerpumpe og er sammen med det øvrige redningsmateriel udstationeret af zoneredningskorpset i Eskilstrup. Der er desuden truffet aftale med Røde Kors i hovedstaden om stationering af en ambulance. På denne måde er alt til faget hørende samlet under det samme tag, hvilket er en stor fremskridt for både by og land, og jeg håber, at den tryghed, det nye initiativ betyder for sognets borgere, må vi vel modtage rundt omkring. Det er nu op til vognmand Frederik Madsen at sikre sig stationens økonomiske underlag. I hvilken forbindelse kan jeg dog oplyse, at sognerådet har givet tilsagn om at tegne abonnement til dækning af Kemnerkontoret, de gamle hjem og skolen. Vi er også i forhandling med Røde Kors om sygekørsel for kommunens borgere. Dog afhænger det naturligvis af prisen på denne ydelse, som nok må siges at være temmelig ekstravagant. Sognerådet har jo ikke ubegrænsede midler til rådighed. Med de ord synes jeg, at vi skal udbringe et trefoldigt leve på fremskridtet her i sognet, og jeg skal derfor anmode forsamlingen om sammen med mig at udbringe de tre lever. Nyvang og fremskridtet længe leve. Hurra! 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 Og hermed vil jeg så godt give ordet videre til vognmand og nu også zonestationsleder Frederik Madsen. Jeg siger mange tak til sognerådsformand Børge Jeppesen for de smukke ord. Og jeg skal forsøge at råbe lige så højt som hr. sognerådsformanden. Som vi har hørt, så er det jo en stor dag i fremskridtets tegn, så med den stigende brug af automobil.
Og rutebilen er jo en stor betydning. Den uendelige kørsel, så at vi kan nej, se der. Hold lidt. Ej, se den. Hold lige at se den sammen her. Det ser godt ud. Jeg vil gerne se, hvordan den overhovedet kan være. Jamen altså. Så kommer man med ben ind under. Prøv lige at se her. Jamen altså. Ja, det tænker jeg nemlig også. Sådan. Gå lige pind. Det er Marianne laver. Ja, det kommer snart. Der har bare altid været en dårlig tid at gå på. Så var det bare dagen. Ja.
det gør han nok ikke. Nej. Han er i hvert fald meget ordentlig ben. Han har også ondt i armen. Nu vil jeg gå ham ud herovre fra sidst. Det er så lige, hvordan det er vendt at få. Kan der være for stærk mænd her? Skal I ikke holde jer sådan tilbage? Den banker også noget derudad. Har du sagt det? Vi står derude, far og far. Ligger du langt under på hovedet? Sig, vi skal bruge nogle stærke med. Spørgsmålet om det er nemmere at tage imod den vej derovre. Ja, det er nok nemmere. Må vi lige få lov at komme igennem her? Kan den der stige, kan den ikke slås op? Det er godt nok et uheldigt sted at ligge her. Gør det meget ondt? Ja. Det kommer nok til at gøre lidt mere ondt. Kan du få benet lidt mere henad? Ja, det er godt. Kan du køre lidt med det raske ben? Du har slået din arm, kan jeg se, hva'? Du har ikke kvalme, vel? Nej. Så han ikke går ud. Han kunne have været læge. Sådan. Hvad skal vi have? Der skal være julekort, tror du ikke? Men det er sådan noget og så lidt med det havde vi også. Vi havde det med Tor? Så sætter vi ham her. Han klager mest over ondt i benet. Men nu må I prøve at se, hvad der er galt. Vi har også en hund, der kommer, der er noget galt med armen. Løft! Jeg skal lige have løst. Skal der komme noget på benet, hvor de kan blive dårligt komme på? Ja, kan komme på. Hele hovedet. Ja, hvor det er. Hvor det er gammelt, der er det. Det tager vi ikke hen her. Man må lige træde lidt til siden, så ambulancen kan komme ud. Tak. Der bliver mere plads. Ja. Jeg faldt ned ad trappen til Hølofsen. Du kan man da heller ikke få Hølofsen. Sådan nogle fine sko, der er, hva'?
Tak for hjælp. Skal doktoren og sygeplejersken have hjælp derovre, eller hvordan? Ja, det kan godt være, at vi skal lige til at holde. Ja, vi går. Jeg holder benet. Prøv at trække vejret dybt helt ned i maven. Kom. Træk vejret dybt. Vi skal lige have jakken. Ja. Det var godt. Skal jeg holde benet så? Hvordan går det med ham? En dyreambulance, det der. Vi prøver, om vi kan få den op til dyrlægen. Har han slået benet?
Hej.